velkommen. Jeg vil dele et gravidvenligt Pilates flow for ben og arme med dig i dag. Hvis du har lyst til at være med, så kan du lige så stille komme om på alle fire. Og så starter vi med at komme ned i barnets stilling, så vi placerer vores knæ ud i måttebreddes afstand og søger lige så stille tilbage. Her kan du blive op på dine albuer, hvis det er et rigeligt stræk for dig. Og ellers så kan du lige så stille kravle frem og komme ned med panden her. Her starter vi bare lige med at give slip. Og lige vende tilbage til vores vejrtrækning. Prøv at få hver udånding. Og give slip på tanker om, hvad du har lavet i dag. Eller hvad der venter dig. Og prøv bare at være til stede lige her, lige nu. Kom så langsomt op igen her. Så skal vi lige så stille have gang i kroppen, have skabt en lille smule energi. Det gør vi ved at køre maven rundt i cirkler. Så forestil dig, at du krammer maven op under dig og kører rundt i store cirkler. På den her måde, så sætter vi gang i vores hofter og i vores lænd. Varmer ryggen op. Kører op i et roligt tempo, der føles rart for dig. Og husk at trække vejret her. Kør så lige så stille den anden vej rundt. Kom ud i alle yderkrogene. Og hvis der er et sted, der lige føles lidt mere ømt, så kan du lige køre langsomt over det område. Rigtig fint. Tag så forsigtigt dit højre ben. Placer dine knæ under dine hofter, dine hænder under dine skuldre. Og løft så forsigtigt dit højre ben op i vandret lige over måtten. Her der bøjer vi benet i 90 grader, skubber op med hælen med en flexet fod, kommer ned igen, strækker vores vrist. Flexer foden, puls, stræk, puls, stræk, puls. Og stræk. Og det bliver vi bare ved med i et lige så stille, roligt tempo her. Prøv igennem videoen her at se, om du kan have en fornemmelse af, at du lige krammer rundt om baby. Vi kan ikke have helt samme aktivitet i vores core, som når vi ikke er gravide, men vi kan stadigvæk godt bevare den her forbindelse af og fornemmelse af at bevare et stærkt core, og særligt så vi beskytter vores krop, vores lænd, vores ryg. Stræk og bøj. Stræk og bøj. Og bop. Jeg tager lige et par gange mere. Og for næste gang, så bliver du op i dine 90 grader og pulser mod toppen. Her pulser vi i 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Placer så venstre hånd parallelt med det forreste af måtten. Åbn din hofte op og stræk benet ud. Her kører vi i cirkler frem. Bitte små cirkler. Prøv at forestille dig, det lige sådan en lille kaffekop. Måske du endda kan gøre det endnu mindre. Lille bitte æg. Du kører rundt i cirkler her den ene vej. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Prøv at løfte bindet en lille smule højere og kør så den anden vej. Bitte små æg eller kaffekopper, måske en lille espressokop.
Her siger vi løft lidt højere. Og 10, 9, 8, 7. Stræk benet. 4, 3, 2, 1. Bevar benet strakt. Og tag så og tag dit knæ mod din albu. Stræk ud. Knæ til albu. Og stræk. Til albu. Stræk. Knæ til albu. Det har vi 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. Og 1. Rigtig fint. Lad lige så stille benet svinge ned mod det andet. Og kom lige ned en gang til her i barnets stilling, lige at give slip ind i de muskler, der har arbejdet her. Tag en dyb indånding ind. Og pust ud. Det gør vi en gang til. Træk vejret ind. Og pust ud. Kom så op på dine knæ. Samle dem sådan, at de er i hoftebreddes afstand. Det vil ofte være en lille smule mindre, end man tror. Så kig lige ned på dine hofter og se, at knæene er lige under her. Her placerer vi enten vores hænder foran os, eller du kan krydse dem ind til kroppen, alt efter meget vægt, du gerne vil have på. Og så tager vi lige så stille og søger tilbage. Bevar en lige overkrop. Sæt dig ned og rejs dig op. Du skal altså ikke bøje dig fremover. Men prøv at bevare en lige overkrop, så du får vægt ned i lårene. Og her har vi jo også en ekstra vægt på maven, så på den måde, så behøver vi slet ikke at tage fat i nogle håndvægte eller lignende her. Den her øvelse, den bliver dejlig hård, dejlig hurtigt. I starten vil du måske mærke, at du tænker, hvad er nu det her for noget? det kan jeg da sagtens. Men så går det altså hurtigt op for en, hvad det er for nogle muskler, vi træner her. Vi tager 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 og 1. Rigtig fint. Kom så lige så stille ned på alle fire igen. Og så skal vi til at arbejde på modsatte side. Så tag dit venstre ben. Hold et stærkt aktivt core, hvor du lige krammer baby ind til dig. Stræk så benet lige tilbage. Bøj og spark. Stræk. Og spark, stræk, og spark. Sørg for, når du sparker på toppen, at du lige har den der fornemmelse af, at du squeezer inde i din balle, at du aktiverer musklerne, så du kan komme endnu højere, og øvelsen bliver endnu mere effektiv. Her ser vi 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 og 1. Og så skal vi lige op og pulse. På toppen, vi siger 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Stræk benet ud. Jeg vender mig lige rundt, så jeg kigger der ind i øjnene i stedet for. Så vi siger stræk benet ud. Åbn hoften op.
Placer din venstre hånd foran dig for støtte, og så kører vi rundt i små cirkler. Lige så stille og roligt. Bevar et stærkt core. Og se, hvor højt du kan få benet op, uden at du går på kompromis med formen her. Vi siger 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hold lidt højere. Vend om. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hold. Knæ til albu og stræk. Knæ til albu og stræk. I 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 og 1. Rigtig fint. Lad lige så stille knæet komme ned. Her tager vi lige barnets stilling en gang til. Placer dine knæ bredt. Søg ned og mærke stræk. Nu kan man godt mærke, at begge baller har arbejdet her. Tag en vejrtrækning mere. Giv slip. Krav lige så stille op. Og så skal vi til at arbejde med vores arme. Så kom op og stå i en stabil stilling her, hvis det er rart for dig. Du er langt henne, så kan du placere dig på en pilatesbold. Det kan være, at du har sådan en liggende og klar til at skulle bounce baby. Så kan det faktisk være rigtig rart at sidde på sådan en. Eller så kan du også placere dig stående. Det vigtige er bare, at du bevarer et stærkt core, så du krammer lige baby ind til dig. Og at du ikke kommer til at stå og sveje den her vej, så vil vi hellere, at vi lige kommer en lille smule frem med overkroppen. Her tager du dine hænder og placerer dem i 90 grader foran dit ansigt. Så åbner vi op og lukker. Åbner og lukker. Der er sådan en lille smule showhænder over den her bevægelse. En lille sådan tada, som om scenen den åbner hver eneste gang. Så gør det endelig med attitude. Det gør som regel, når vi lige tør at skrue en lille smule op og danse de her øvelser en lille smule, så bliver de faktisk også ekstra effektive, fordi at vi tør at strække hænderne lidt mere og gøre det med attitude. Næste gang bliver du inde, og så pulser vi op her. I 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Åbne armene op. Her pulser vi også. I 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Så strækker du armene ud her. Skubber lige så stille op mod loftet. Vi pulser. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vend hænderne op, skub nedad. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tag så og kram hænderne, vend håndfladerne opad, kram dine albuer ind i din måske ikke eksisterende talje. Vend hænderne op, skub ud. Så vi kører her, og hvis du har lyst, så kan du lige så stille stå og svare en lille smule igen. Bare du ikke kommer til at søge for langt tilbage, så hellere søge en lille smule frem med overkroppen. I 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
En strækker hænderne ud og kører sig frem i cirkler her. Man begynder at kunne mærke sine arme. Her ser vi 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hold modsatte vej i 10. Det er det sidste. 7, 6, 5, 4, 3, 2 og 1. Sænk armene ned og ryste med en lille smule. Tusind tak, fordi du havde lyst til at være med i den her video. Du kan kombinere det med en rolig video. Jeg har flere gravidvenlige videoer, du kan kombinere, sådan at det passer til det stadie, hvor du er i din graviditet. Husk altid at lytte rigtig godt efter til kroppen og spørg en læge eller en anden professionel, hvis der er noget som helst, du er i tvivl om.